I denne uge måtte verdens mest magtfulde mand se sit sexliv udpenslet i mindste detalje. Samtidig måtte han, USA's præsident, stå skoleret for alverdens tv-seere og indrømme med grådkval, bævende anger i stemmen, at han havde syndet og løjet om et sidespring med en praktikant i Det Hvide Hus. Nu ruller affæren, mange taler om rigsret, men set fra en solid dansk lænestol står et centralt spørgsmål tilbage. Hvordan i alverden er vi havnet derude, hvor det private bliver en verdensbegivenhed, og hvor en præsident må en tur på knæ og sige BB på grund af noget så almindeligt som sex. Velkommen til dig, Lone Dybkjær. Du har jo et kendskab som toppolitiker og statsminister for til den her diskussion om grænsen mellem det private og det offentlige liv. Hvad var din reaktion, da du så præsidenten næsten på knæ angre sine sønner? Jeg synes, det er bare endnu en fase i en fuldstændig vanvittig sag. Hvad er det, der er så vanvittigt ved den? Fordi det vedkommer ikke andre mennesker. Altså, jeg mener, man skal trække en meget, meget skarp grænse til det private, og soveværelset er meget privat. Men kan man ikke sige, at præsidenten jo har havnet den her situation på grund af sin egen fejl, på grund af sin egen løgn? Jo, men jeg mener altså, der er i hvert fald et par områder, man som politiker roligt kan lyve om. Det ene er, hvis man vil devaluere kronen, og det andet er, hvis man har utroskab. Det mener jeg ikke kommer andre ved. Det er en sag mellem ægtefolkene selv og ikke nogen som helst andre. Der kan være et enkelt politisk program, som siger, at man skal være tro, men det er jo ikke de almindelige her i landet. Altså, det er jo sådan, at Clinton accepterer jo her nødtvungen ganske vist, at han skal vise oprigtig anger, og dermed ligesom købe præmissen og sætte den her sexdiskussion alvorligt. Er det ikke i virkeligheden der, falliterklæringen ligger? Altså, han overhovedet køber præmissen? Jo, altså han skulle aldrig have købt den præmis, eller også skulle han takke, jeg vil ikke udtale mig om mit privatliv, det vedkommer ikke andre. Med os fra Washington skulle nu være Torsten Jansen, og Torsten, set med USA-briller, hvorfor er vi havnet der, hvor en præsident er nødt til at acceptere den her type spilleregler? Det er det først og fremmest, fordi det har fået lov til at køre så utrolig lang tid. Igennem 8 måneder har præsidenten løjet om det her. Og det har gjort, at hele den her Starr-rapport er blevet så detaljeret, som den er. Og det kan godt være, at man skal lyve om devaluering og om utroskab. Men det her, det svarer lidt til at blive ved med at lyve, efter devalueringen er fundet sted. Eller efter utroskaben står i alle verdens aviser. Altså Bill Clinton og hans juridiske rådgiver siger stadigvæk, at der ikke er blevet løjet under ed. Så de bliver ved at klamre sig fast til det, og det er det, der gør det så pinsomt. Nu har amerikanerne så haft et par døgn til at sunde sig oven på den her særlige anklagers rapport og præsidentens bondeanger. Hvordan ser amerikanerne på deres præsident nu? De meningsmålinger, der er kommet frem lige efter rapporten blev offentliggjort, tyder på, at der stadigvæk er et flertal af amerikanere, som synes, at den her sag aldrig burde have været fremme, og at præsidenten bør blive siddende. Ja, nu du har jo mødt manden Clinton her sidste sommer under hans besøg i København, og jeg synes lige, vi skal genopfriske et par klip fra den begivenhed. Ja, det man kan se her, det er jo, at han er jo en charmerende mand, og han når hertil, da han skal tage afsted, og der var mange, der så de her billeder, så synes de, at det ser ud som, han flirtede lidt med dig. Er du enig i det? Nej. Det er jeg ikke, men jeg tror, han har det jo sådan, at han gerne vil gøre folk veltilpasse. Og han vil gerne vise, at han godt kan lide dem. Men er du enig i dem, der siger, at han er en mand, der leger med ilden? Altså, er han på den måde er sin egen værste fjende i virkeligheden? Nej, det vil jeg ikke sige. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det handler om. Men han er charmerende. Det er der jo ingen som helst tvivl om. Men altså, betyder det her, at du siger om utroskab, at det aldrig kan blive nogen grund nok til at vælte en statsleder? Jamen, det mener jeg slet ikke vedkommer andre. Og jeg mener faktisk, at man har lov til at lyve om det. Jeg synes ikke, det vedkommer andre. Og så kan man så altid diskutere, om man bliver ved med at lyve, efter det er kommet frem. Altså, jeg synes stadig, man skal sige, at det har jeg ingen kommentar til. Nu er du så også gift med statsministeren, udover at være politiker selv. Jo. I har ved flere lejligheder optrådt i pressen i situationer, som jeg vil godt kunne karakterisere som private. Hvor går din grænse for, hvad der er privat? Jamen det er jo meget, det ved jeg godt, det har vi selvfølgelig, men for eksempel vores bryllup, som folk siger, eller pressen siger, de har været med til, de var ikke med til vores bryllup. Der var 4 mennesker plus en præst med til det bryllup. Og det vi så havde, det var så et pressemøde om, at vi var blevet gift. Jeg synes, der er en grænse, der hedder det private, og så er det klart, at der er noget, der hedder det personlige. Og det er det, som folk har ikke krav på, men som man godt kan oplyse om. Og det er for eksempel, jeg har været enlig mor med 2 børn, det har jeg jo aldrig lagt skjul på. Det kan også være, at man er blevet gift, det skal de jo også vide. Ikke? Okay, vi skal nu en tur til Washington igen, Torsten. Mange